En typisk dag, når man er ude at sejle med Nordkaperen, er jo præget af, at vi kører i vagtskemaer. Vi har 4 timers vagter ombord, det vil sige, så har man i princippet, eller når man har 4 timers vagt, så har man 8 timer fri. Og princippet det kommer ind i, at man i princippet har fri de 8 timer. Det har man jo ikke altid, fordi så skal der skifte sejl, eller man skal over stag, eller sådan noget. Men man har det her vagtskema, som kører, det giver sådan en enorm ro ombord på skibet, fordi alle ved, hvad de skal. Der er nogen, der hele tiden sover, der er nogen, der er vågen, der er nogen, der har vagten, der er nogen, der går i gang med at lave mad, der er nogen, der tager opvasken, der er nogen, der læser en bog for ungerne, hvis man har sådan nogen med ombord. Og så begynder der at komme sådan nogle rutiner, som, hvis man spørger mig, er det noget af det mest vidunderlige, fordi der er sådan en enorm ro og noget enormt smukt og skønt ved, at der ikke er nogen, der går nogen steder. Alle er lige omkring en hele tiden, og man ved, hvor alle er henne, og hvad de gør. Og det giver det enormt tryghed. Det tror jeg, mennesker godt kan lide, det der med, at vi ikke farer rundt, som vi gør i hverdagen herhjemme. At man har den der lille lukkede verden, hvor tingene ligesom bare kører og er sat i system. Meget ofte, når vi sejler på Nordkaperen, så er det jo i nærheden af ækvator. Og dem, der har været i nærheden af ækvator, de ved godt, at der bliver den store hovedafbryder taget cirka kl. 18 om aftenen, og så er det bildragende mørkt i 12 timer, indtil der bliver tændt igen næste morgen ved 6-tiden. Det er jo nogle lange nætter, nogle gange. Også nogle nætter, hvor man kan sidde og drømme sig hjem til de lange, lyse, skandinaviske nætter. Men det er jo også nogle nætter, som er lune, som har tropernes duft i sig, og når man er til søs, har stjernehimlerne. Og man skal næsten ud og opleve det for rigtigt at forstå det, hvor voldsom, hvor vild, hvor stor sådan en stjernehimmel opleves, når man sidder ude på havet og har horisont 360 grader rundt. Det har man meget sjældent på land, fordi der vil være bakker eller træer eller huse, der ligesom bryder den horisont. Men derude, der har du horisonten 360 grader rundt. Og det vil sige, at du ser jo, ligesom solen står op og ned, så ser du også stjerner stå op og gå ned. Så du kan jo sidde på en nattevagt, hvis det er hundevagten, som den hedder, den fra 12 aften til 4 morgen. Så kan du se stjernerne stå op ude i horisonten og vandre henover. Du kan se nogle stjernebilleder forsvinde bag dig og gå ned i horisonten. Alle stjerner er jo sole, så de står jo op og går ned, ligesom solen gør. Og så kommer de nætter, hvor man har måneskin. Der ser man ikke stjernerne lige så meget, men der ser du jo også månen stå op og gå ned og giver det her sølvgrå skær ud over havet. Jeg vil sige, uanset hvad, om det er en af de mørke nætter, eller om det er en af månenætterne med månelys, at sidde derude, og det eneste lyde, der er, det er skibet, der skærer sig igennem bølgerne. Og måske en let snorken nede fra køjen, hvis der er nogen, der snorker ombord. Duften af kaffe, når man nærmer sig et vagtskifte, fordi det er sådan en af reglerne, det er, at man sørger altid for at lave en ny kaffe til det nye vagthold, der kommer op. Så bliver det sgu ikke meget bedre, hvis man spørger mig.